Det er A New Hope News. Siden det sidste A New Hope News har vi startet et nyt initiativ i A New Hope. Hver torsdag aften fremover vil der være Grej Night, hvor man kan komme med sine live rollespils ting, kostymer, våben osv. Bygge lidt på dem, reparere dem i fællesskab med nogen, som der har gode kendskaber til det. Alle er velkommen. Siden sidst har vi også fået lagt nye gulvtæpper. Ja, super lækre. Kom endelig og betræd dem lidt sammen med os. De er fantastiske. Vi har fået svar på vores ansøgninger, vi har sendt til de blandede foreninger, hvor vi blandt andet har søgt om penge ind til vores Dungeon-rums renovation, og vi har søgt om penge ud til vores rollespilshytter, som vi kunne få siddet til. Desværre har vi fået et afslag ind til vores Dungeon-rum. Vi regner med at søge penge igen til oktober derindtil. Til gengæld har vi fået 7.000 kroner ud til vores rollespilshytte, sådan at vi kan få nogle sider op af en eller anden art. Det bliver rigtig spændende, hvad live-rollespilsudvalget de finder på. Så har vi haft besøg af Midtvest TV, som der har været her lavet et indslag. De har optaget rigtig meget. De har mødt mange af vores medlemmer, der bruger foreningen til daglig til vores kostymer. Og de regner med at lave hele 3 programmer om os. Og vi får nogle links til, hvor vi kan se dem, når det er færdigklippet og bliver lagt op. Den 4. august skal A New Hope afholde et sommerferiearrangement for skolebørn i hele Herning Kommune. Det er fra 6. klasse og op efter, hvor vi regner med at lave et live-rollespil i stil med Hellesbedrifter. I den forbindelse der kunne vi rigtig godt bruge nogen, der vil komme og hjælpe med at slås med sværd og være nogle rigtig gode rollemodeller og vise de her børn, hvad vi egentlig er for en forening. Det var alt fra A New Hope News.